Okay, jeg nøjer på lige nu. For helvede. Lige om lidt vil jeg forsøge at stjæle min egen cykel på åben gade med de her. For at se, om folk på gaden de vil stoppe en åbenlys cykeltyv. Er det din cykel? Ej, jeg vil stjæle den. Vi tester også, hvor nemt tyven kan bryde nogle af de svageste og de stærkeste cykellåse op. Jeg er faktisk lidt rystet. Og er det alt for nemt at være cykeltyv? Vi skal bryde nogle cykellåse op. Vi har en boldsaks, en kniptang og en vinkelsliber. Og pointen er egentlig bare, at det skal gå så hurtigt som muligt, men egentlig også så stille som muligt, så tyven herovre, han ikke tiltrækker for meget opmærksomhed. Det her, det er den første lås, vi skal prøve at bryde op. Det er en wirelås. Det er en af dem, vi ikke har så høje forventninger til, vel Peter? Den er meget hurtig at brække op. Jeg tænker faktisk, at man kan tage den med en helt almindelig lille skævbider. Skal vi prøve at kigge på den? Okay, 31 sekunder tog det. Ja. Cirka. Og så kan du finde en af rutineret, han kan gøre det på det halve. Det, der faktisk er sværest at komme igennem på det der, det er det der skide plastik der. Det er den her, jeg har på min cykel. Altid. Jeg forstår eddermame godt, at alle mine cykler bliver stjålet. Så er vi nået til den, der faktisk sidder på nu. Det er jo niveauet over selve wiren. Det er jo en lås, der bliver solgt på tusindvis af cykler. Og den er forsikringsgodkendt, og det er alt er i orden. Ja. Men jeg kan jo stadigvæk tage cyklen sådan her, selvom den er låst. Ja, der er den ikke særlig låst. Nej. No go. Det er no go. Ah. Yes! Så er den af. 34. Det er sgu meget godt. Eller ikke så godt, men... Så kan jeg bare køre. Det, der bare tit og ofte sker, det er jo, at vi hører, at cyklerne bliver samlet i bunker. Ja. Det vil sige, at man samler cykler sammen, ligger med et sikkert sted. 10, 15, 20 cykler. Mm. Og så har tyven fri ro. Okay. Til at skære dem op ude i et eller andet skov. Ja, så de ville tage sig eventuelt en anden lås, hvis der var to lås på. Ja. Eller bare løfte den væk her, få den ind i en varevogn, og så sætte sig i ro og mag ude i en hyggelig skov. Ja. Og så sidde og få brugt nogle låse op. Ja. Så den her, kan vi også sige, den er måske heller ikke så safe? Nej, det er den ikke. Markant bedre end den anden? Ja, markant alt er bedre end wirelåsen. Foldelåsen. Den ser måske ikke ud af meget, men det er faktisk den dyreste. 3, 2, 1. Det smør, det der. Fjorten sekunder. Det er uhyggeligt. Det er sådan hvad? Det er sjovt med uhyggeligt. Jeg er faktisk lidt rystet. Det er en af de bedste låse, der er. Er det ikke det? Jo, altså den har en høj sikkerhedslevel. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg synes, den gik lidt for hurtigt. Nu stepper vi lige op og tester en kædelås her. Jamen, stoffet her er jo noget, som både beskytter cyklen mod ridser, men også skulle gøre det lidt sværere at skære i med en vinkelsliber. 3, 2, 1, nu. Så har vi den over. Yes! Jamen, det tog 52 sekunder. Altså... Jeg troede faktisk, at det her stof det ville være mere sikkert. Ja. Jeg er overrasket over, at jeg kan klippe så nemt igennem det. Og så prøv lige at give mig de der brillerne. Sådan der, ikke? Peter, han mener, han kan gøre det hurtigere end sin medarbejder her, så vi lader lige ham prøve. Du kører bare. Det
29 sekunder. Jeg tænker også, der må være en masse adrenalin i kroppen, når man står der. Det må der være. Senere i videoen taler jeg med Peter om, hvordan du bedst sikrer din cykel. Jeg har så meget nøjere på over det her. Mod idioter som ham her. Jeg er nysgerrig på, om folk overhovedet reagerer, hvis jeg åbenlyst stjæler en cykel foran dem. For hvis cykeltyven kan bryde de fleste låse op på under et minut, er folk på gaden nødt til at reagere rigtig hurtigt, hvis tyveriet skal stoppes. Hvad siger du? Jeg tror lige, det kan gå. Jeg ved ikke lige helt. Nej, det er fandme, det er lidt noget underligt noget. Ah. God dag. Nå, så fik jeg fripas. Det virker faktisk som om, at tyveriet er det eneste, der ikke bliver taget billeder af her på Stortorv. Det var vanvittigt nervepirrende. Lad os lige prøve med et værktøj, der larmer lidt mere. Åh, jeg hader det. Det er lidt irriteret over. Arh, for helvede. Jeg kører sort hættetrøje på en sommerdag, hurtigbriller og har en kasket trukket langt ned over panden. Jeg synes selv, jeg ser mistænkelig ud. Det var som om, at det var for lidt ligeglad med. Alligevel er der ingen reaktioner. Jeg kunne bare høre sådan en skærelyd, og så tænkte jeg, at det var lidt fjollet. Og så da vi kom forbi, så jeg en cykellås ned i tasken. Jeg har lige set et cykeltyveri før. Hvad fik du så til at tro, at det var en cykeltyv? Fordi det er ikke normalt at skære sin lås op. Det har man da en nøgle til. Man er jo vokset op med, at man har tillid til andre mennesker, de har godt i sinde. Hvad tænker du, når du ser sådan noget? Jeg bliver mig bare udenom. Jeg tror, at jeg er lidt for konfliktsky til det. Hvis man kigger på antallet af cykeltyverier i Danmark, så kan det også godt virke som om, at tyvene har det lidt for nemt. Sidste år var der over 48.000 cykeltyverier i Danmark, men der blev kun rejst 842 sigtelser, og i alt 200 personer blev kendt skyldige i cykeltyveri. Tænk lige over det. I alt bliver 0,4% af cykeltyverierne opklaret. Altså, hvor højt prioriteret er cykeltyveri for jer? Jamen, det er prioriteret på lige fod med det, vi nu går og oplever i dagligdagen. Og vi skal jo hele tiden balancere de ressourcer, vi har til rådighed. Og der vil være nogle cykeltyverier, som vi ikke kommer til at efterforske, som oftest, fordi at der ikke er noget at gå ud fra. Har du fået stjålet en cykel før? Ja, det har jeg faktisk. Nu har jeg fået stjålet 2 ladcykler og 2 elcykler. Der, hvor jeg bor, Frederiksberg, der bliver stjålet cykler overalt hele tiden. Ja, det løber vel over næsten op i 200.000 med ladcykler og sådan noget, og elcykler, batterier og så videre. Altså, hvad får det dig til at føle som sådan cykelejer? At det er dumt at have en cykel. Altså, jeg synes, det er fortvivlende, at det er så nemt at hapse dem. Det er lige så billigt at tage bussen eller køre bil, er lige ved at sige, med alt, så mange gange de er blevet stjålet. Ja, det er en smule håbløs, synes jeg. Det er stadig ikke lykkedes mig at få en reaktion ud af folk. Så nu går jeg all in med vinkelsliberen. Så vi får stjålet den cykel. Ja. Indtil videre virker det som om, at jeg kan stjæle så mange cykler, jeg har lyst til, foran aarhusianerne. Men det betyder ikke, at folk ikke holder øje med mig. Åh, det er svært. Det første, jeg ser, da jeg kommer over, det er, at der er en mand, som kommer gående med en stor boldsaks. Og så ser jeg, at han går hen og klipper den her kæde. Og så bliver jeg sådan lidt, hvad gør jeg lige i den her situation? Fordi et eller andet sted har jeg jo egentlig lyst til at gå hen og konfrontere ham. Men i dag at konfrontere folk, det skal man også passe på med.
For jeg kan ikke vide, hvem han har med sig i ryggen. Om jeg lige pludselig bliver overfaldet, eller... Kunne du finde på at tage et billede, eller du ved, sådan på den måde? Det kommer an på, hvad situationen den er. Om jeg føler, det tillader det, at jeg kan tage et billede. Hvis vedkommende opdager, så kan jeg ikke vide, hvad der sker. Der er jo nogen, som i åbenlyst og i dagslys tager en cykel, og så bare lige klipper låsen over, og så ind i et varerum, og så er de væk. Hvad skal de gøre i den situation? De skal kontakte os på 114, og så fortælle det, de nu oplever. Det kan jo godt være, at der er en legitim til, at du har smidt din nøgle væk. Jo mere dokumentation, jo bedre, fordi man kan jo godt opleve det tilfælde, hvor at man ser nogen, som eksempelvis står med en vinkelsliber. Det tager ikke nødvendigvis så lang tid, og det kan jo godt være, at de er væk, inden patruljen når frem. Jamen, hvis man har noget foto af en nummerplade på en bil, hvis de smider det ind i en sådan, eller bare nogle fotos, man behøver ikke stå lige ved siden af, der er jo god zoom på de fleste kameraer, og så videregive det til patruljen, når vi kommer. Så er der noget at arbejde videre med. Vil du reagere, hvis der var nogen, der var i gang med at stjæle en cykel foran dig? Ja, det tænker jeg i hvert fald, jeg ville gøre. Hvad tror du, vil gøre? I hvert fald bare lige gå hen og sige hej, hvad du har gang i. Ingen eneste gang, tror jeg, du ved stoppet. Hvorfor tror du det? Det ved jeg ikke. Det er vel fordi, at vi passer os selv, går ud fra. Ja, jeg tror, folk de gerne bare lidt vil passe deres egne ting. Så tænker de, det er måske ikke lige mit problem, at andre cykel bliver stjålet. Men man kan selvfølgelig håbe på det. Det er jeg ikke sikker på, at jeg vil. Jeg håber, jeg vil, men ja, jeg tror det ikke. Nej, jeg tror, jeg var bekymret for konflikten, der eventuelt kunne komme. Og det kunne jo også være, at der var nogen, der havde det var deres egen cykel. Vi prøver lige en gang til. Den her gang foran folk, der sidder ned og ikke bare kan gå hurtigt forbi situationen. Kom nu. Når vi danskere ikke kan klare os selv, så må franskmændene komme til undsætning. What? It's your bike? My key. Ah, you lose the key? I lose the key. Ah, okay. Hvad siger du? Ja, ja. Det er det. Ja, ja. Ej, jeg er ved at stjæle den. Det er tydeligt, at folk på gaden godt kan fornemme, at der sker noget kriminelt. Men de er forståeligt nok også forvirret over, hvad de skal gøre i sådan en situation. Jamen, jeg oplever, at der bare står en mand med solbriller, og så skærer en lås op på en cykel. Jeg har selv forstjålet 2 cykler, og jeg arbejder lige heroppe ved siden af retsbygningen. Og der er forstået 2 cykler på min arbejdsplads. De står bare med vinkelsliber og alt muligt. Altså, det er jo nærmest hverdagskost, men det undrer mig bare, at der er ikke nogen, der reagerer og lige spørger, hvad han gang i. Men jeg kan godt forstå, at der er nogen, der ikke reagerer, ikke? Fordi hvis det er sådan en eller anden hardcore en, så kan han stå med en kniv eller et eller andet. Ikke? Der er tydeligvis rigeligt med tyveknægte i Aarhus. For imens jeg står og stjæler min egen cykel, lister manden herhen og stjæler et af de GoPros, vi har sat op som skjult kamera. Er det karma? Fortjener vi det? Jeg vækkede ham jo trods alt fra hans lur med min vinkelsliber, så... Vi fik heldigvis fat på kameraet igen. Men han er ikke den eneste tyveknægt, der er på spil i dag. Hvad er der lige sket for jer? Vi har lige været inde i biografen, og da vi kom ud, så var min cykel desværre forsvundet, selvom den har været låst. Ja, altså det er lige sket, eller hvad? Ja, det skete for cirka 20 minutter siden, at vi kom ud. Jeg tror, det har været... sådan en her lås, så de har bare bøjet cyklen væk. Tror I, folk reagerer, når jeg står ved at stjæle? Der er nok folk, som lægger mærke til det, men der er ikke nogen her, som synes, det er vigtigt nok til, at de gider at komme i problemer, som ikke er deres egne. Der er altså ikke meget hjælp at hente fra folk på gaden, men i sidste ende er det også dit eget ansvar at sikre din cykel. Hvordan sikrer jeg den bedst muligt? Man sikrer den et sted, hvor man låser den fast til noget, hvor der kommer nogle mennesker. Lås den med låsen i baghjulet, og lås den rundt om, sådan at den ikke bare lige kan løftes væk. Så det handler i bund og grund om, altså tage så mange sekunder på tyven som muligt. Ja. Vi skal sørge for at have dobbelt lås, ja. En kæde, og så den her, for den er svær at komme til. Ja. Lås den et sted, der er fast, hvor du ikke bare kan få den væk her. Mange mennesker, ja. Så folk de kan nå at reagere. Ja. Og så lige bede en lille bøn måske. Ja. Har du oplevet at få stjålet din cykel? Så vil vi gerne høre din historie nede i kommentaren.